Når SmartWeb er typegodkendt hos E-mærket, så betyder det selvfølgelig, at vores kunder de ved, at vi overholder nogle gængse spilleregler. De ved også, at vi selvfølgelig også gerne vil oppe os for at bevare den her troværdighed og godkendelse hos E-mærket. Så derfor ved de, at vi arbejder ud fra en speciel norm. Samtidig med det, så vil vores kunder også kunne mærke, at ud til deres kunder er der også en troværdighed i, at de ligger på en platform, som er E-mærket godkendt. Og så er der den juridiske del i det, som jeg også synes der er meget, meget vigtigt. Det er nemlig, at vores kunder har adgang til en juraservice hos E-mærket, så de har altid en sparringspartner, når det drejer sig om lovgivning. De 3 ord, som popper op, når jeg tænker på E-mærket, det er sikkerhed, tillid og blåstempling. Blåstempling er på grund af, at vi får et stempel om, at vi i hvert fald spiller inden for nogle gængse spilleregler, som E-mærket har sagt god for. Sikkerhed drejer sig om, at der er en masse jura inden for e-handel, og med en sparringspartner som E-mærket, så ved vi i hvert fald, at vi holder os inden for de rammer, der nu engang er stukket ud. Og samtidig med det, så er tillid et spørgsmål igen om troværdighed. Man kan ikke have andet end tillid til en platform, der er godkendt af E-mærket.